Hej og velkommen til denne her video. Ja. I dag vil jeg gerne lige spille lidt OP Survival. Men jeg har ventet på dig. Sidste gang jeg optog det, der havde jeg ikke nok plads på computeren. Så det afsnit, det bliver jeg nødt til at kigge på Magnus' kanal for at se. Men jeg har masser af plads. Jeg har stadig over 100 GB tilbage. Og det er jeg glad for. Sned. Hacker. Hvad? Altså min main, det er bare 500 GB. Det er ikke særlig meget. I forhold til, hvis jeg tager harddisken fra min Playstation, tager jeg 1 terabyte. Det er hellere. Så ved jeg mener. Nå ja, der er masser af plads på den. Eller hvor? Altså 1 terabyte, det er 1000 GB. Ja. Bortset fra, der har jeg nogle spiloplysninger, eller der har jeg et spil, som jeg ikke har gennemført endnu, så vil jeg meget gerne lige gennemføre. Ja, og vi lavede også noget, imens det var i Kunsime, imens det var, vi var stoppet med optag. Ja, det plejer jeg altid at gøre, jeg ved ikke hvorfor. Det har jeg gjort et par gange. Der har vi lavet det her. Og de døre vender forkert. Nej, det gør ej. Det ser pænt Jo, ud. Nej, det ser pænt ud, når det er indvendigt. Nej, det ser pænt ud, når det er udvendigt. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jeg har altid ret. Jeg kan godt lide, at du ikke har opdaget det. Jeg ved godt, at du er ændret. Nej, jeg skal have lavet mig et lidt skjold. Nej. Han er også en rigtig skjold. Jeg vil gerne have mig et lidt skjold. Og så lavede vi også det her til Emil. Jeg ved ikke, optog vi det? Ja, det gjorde jeg i hvert fald. Nå ja. Tror jeg, jeg kan ikke huske det. Men det har vi i hvert fald fået lavet. Nej, Jesper, må jeg fortælle dig noget mega lort, hvad jeg fik i går, ikke det var gået. Hvad var det? Jeg fik 3 våbenskovle i træk. Haha. Seriøst? Hvorfor lige 3? Jeg har også brugt det, så jeg fik sådan brugt en skovl, og så fik jeg noget andet, og så fik jeg noget andet. Ja, man kan bruge det 4 gange inde på den her server. Det her forår tror jeg så gerne vil ud i, Jesper. Jeg kan ikke hjælpe. Help! Help! Rundt på ned. Ja, fik den af. Ej, nu er de bare hvide. Hvor er det dårligt animeret? Ja. Det er simpelthen så dårligt animeret, at det... der er en... Ja, der er en til. Magnus, jeg troede det her nede var til dine hoveder. De hovedsamlinger. Nå ja, men ved du hvad der sker med et hoved, hvis det er foran over sengen sådan der, så man sover, ved du hvad der så sker? Nej. Så ser man ind i hovedet. Nå. Medmindre de har fjernet det. Nej, det har de ikke. Magnus, kig lige på mig. Jeg er der ikke. Jeg leder lige efter den der langfarve. Fandt dem sidste gang. Jesper, ved du hvad? Ved du hvad, Jesper? Nej. Ej, fuck hunden, ups! Det var ikke den, skulle skrive. Hvad var det så?
skulle jeg skrive fuck dig. Men jeg kan til at skrive fuck hund. Ups. Ja, en fuck dog. Det er nok ikke det rigtige ord. Nej, jeg kan til at skrive fuck hund. Nej, du kommer til at skrive fuck dog. Nej, der stod hund. Gør det ikke? Nej, Nå, du skal fuck. dog. Ups. Ja, det er noget, et ups var, Magnus. Det er sgu lige meget. Du kan tage det. Hvad er det? Hvor er alle vores træting? Der er en kiste med det. Og jeg har også en, men vi har ikke så meget i kisten. Jeg har lige kigget i kisten. Jeg kan ikke se den. Så du siger, du kan jo ikke åbne kisten, men du kan ikke se i kisten, eller hvad? Jo. Jeg kan ikke se det der. Jeg kan ikke se noget, der er i kisten. Ja. Men vi har... Magnus optog, vi lavede den her automatiske furnace. Ja, det kan jeg også. Nå ja. Jeg kan simpelthen ikke huske det, fordi jeg ikke kan gense den. Nå, hvad laver du? Jeg laver ikke noget. Det var da kedeligt. Nej, jeg står på. Jeg laver noget. Jeg står foran dig. Okay. Yeah, Det er du. et til lille dyr. Ja, jeg kan helt klart bedre lide det her. Så det gamle var bare blevet Sådan der. Så spørger jeg laver ikke noget. Hvad laver du, Magnus? Siger jeg ikke laver noget, så laver jeg heller ikke noget. Andet end jeg lige lavede sådan et her. Det vil jeg gerne have. Nej, du skal ikke ud på døren. Nej, ikke på døren, ikke selv på selve døren. Kom med, nej, Jesper, kom med det. Du skal ikke hænge på døren. Hov. Kom med det. Sæt push-up-pladen og kom med det. Jesper. Jesper! Kom nu bare med det dumme banner. Nej. Jesper, kom med det banner. Kom med det banner. Hvorfor ødelægger du det? Kom med det banner.
Kom med banneret. Nej, ikke træet. Banneret. Kom med banneret. Jeg skal bruge det til noget. Oh, what the fuck? Jeg synes. Nej. Kom nu med det fucking lortebanner. Sådan der. Sådan der. Åh, sådan. What the fuck, det flyver. Ja, faktisk. Men jeg vil lige se noget, der gør det til pænt ud. Det flyver endnu mere! Vi kan også lave et til, som du lige måske laver sådan der. Ja, hvordan laver man det? Du laver bare et banner. Hvilken farve skal der have det i? Det skal være blåt. Har vi noget blå uld? Nej, men vi har lapis. Ja, det har Nej, jeg vil lave det blå ud, så jeg stod sådan. Nå, ja. Vi har ikke nok blå uld. Vi mangler noget hvid uld. Nej, du skal der bare... der er ikke nogen hvide får. Hvordan fanden vil vi så få hvidt uld? Hvad gør man for? Klip dig. I ved. Der står en hvid inde i den der. Nej, nu crasher det. Hvad crasher? Det ved jeg ikke. Min skærm blev helt sort. Det er ikke... Ja, nu crasher mit spil. Og mit optagelsesprogram er gået i hvid. What the... Måske skulle jeg bare klippe det hvide ud. Tror jeg bare. Jeg synes ikke rigtigt, at jeg kan se noget hvidt form, jeg får alligevel hvid ud, hver gang jeg klipper dem. Måske det er regnbueform i Magnus. Ja. Jeg ved ikke, at det er meningen, at du skal drop random farver. Ja, nu kommer jeg ind igen. Nå, fanden er der en form? Og der er det ikke. Så der er det ikke. Nå, det er lige spawnet, det er nok. Der er et regnbueform der. Ja, så er det godt til at det. Den er sort. Dræbte et får. Nej. Det så jeg godt, Magnus. Nej. Kom nu. Du ser ikke noget. Sådan der, nu har jeg fået sat det op igen. Nu skal jeg gerne optage. Du så... Hvad man ikke ser, har man ikke godt af? Hvad man ikke ser, har man godt af? Hvad man ser, har man ikke Ja, hvad man ikke ser, har man ikke ondt af. Nemlig. Og jeg så det godt. Nej, det gør jeg. Nej. Hvordan
åndsfoster, mand. Sådan der. Sådan der. Nå ja. Jeg så det godt, Magnus, men det var med saksen heldigvis. Jeg ved godt, hvad der stod. Ja, jeg så det godt. Bare skriv det. Ja, jeg skriver det med dit navn. Nej, Det man kan kan jeg ikke ikke. hjælpe mig. Hov. Hvem er det, der giver det drømmet ud? Så vi kan... Au. Den command har jeg heller ikke... Jeg hørte et æg blive skidt ud. Der ligger et æg. Nå, er der blevet skidt et æg ud? Ja. Man kan bare høre sådan en kloplyd, når de smider, når de lægger æg. Jeg kom til at skyde en af de små kyllinger. Nå, nu er jeg i hvert fald 3. Det har der været hele tiden, Magnus. Nå, det har jeg ikke set. Nej, du ser heller ikke noget. Jeg gør. Så fra jeg en kvartdel blind på begge øjne. Det betyder ikke noget. Hvad mener du med det? Altså, ja. Jeg er et halvt procent. Eller jeg er et procent eller... Ja. Jeg skal i hvert fald ikke bruge briller, selvom jeg ser stadig fint nok, så jeg skal ikke have briller. Men det er kun lige sådan en halv styrke, jeg mangler. Ud af sådan 10 næsten. Nej, du skal ikke. Du lukker den nu! Jesper! Ups. Hvor er det dumme lyd? Okay. Så. Den er den større konsol. Nej, jeg har seriøst ikke fundet den sidste version af hvid. Vent, jeg har fuldkommen glemt at bruge en farve, jeg gerne vil bruge. Kom nu, dumme kylling. Bliv voksen. Nej, kom til. Jeg kom til at Okay, nu har vi ikke flere seeds over i chesten. Udover dem, der er som række. Ja, men så er det da godt, at jeg stadig ikke har nogen. Fordi det står en... Det virker så ikke. Der var der masser af seeds. Ja, det på den vis der, men der var... vi skal have vi skal have en kiste til kun sugarcane, tror jeg, Jesper. Det er den sugarcane sådan et, der er allerede. Den er næsten rød på. Det finder jeg. Okay, no. Nej, men jeg skal prøve sådan trækisten, det er også fordi den er toppen. Er det dig, der har tømt den, Magnus? Ja, jeg tømte den for lang tid siden.
Jeg har snuppet alle materialerne. Dem der på Det er bare ondt, at du ikke har ladt noget træ være tilbage, Magnus. Det er lang tid siden. Hvorfor har du smeltet så meget sten? Skal vi bygge videre på det der sted derovre? Det kunne godt være. Eller, vent, må jeg bygge en båd? Men Magnus, prøv lige at se her. Aha. Kan du ikke huske, hvad det var, vi aftalte, vi skulle bygge med det? Aha. Gør vi det i dag? Ja. Måske. Jeg finder lige stedet. Den er ved at være færdig med at smelte stenet. Ja, jeg tog over 3 stak. Eller jeg tog næsten 3 stak af stenen. Ja, det gør ikke noget. Bare lige, jeg vil altså gerne lige have noget water breathing, inden jeg går i gang med det her. Så jeg kan ikke huske, hvad det er. Det er puffisk. Har vi noget spring? Nej, det har vi ikke. Jeg har Kit Guard nu. Kit Good. Jeg snakker der. Har du ikke lidt sådan noget? Jo, men jeg har kunnet tage det. Video. Tools. Ind til tools. Hvor er de dumme tools? Hvad er værktøj? Det er der her. Fiskestang 34 kroner. Det er fint. Jeg er glad for, at fiskestangen egentlig ikke skal bruge kød eller sådan noget, når man skal fiske. Ja, som i terrarie. Ja, der skal man bruge bait eller et eller andet. Nej, man skal bruge orme eller... Nej, frøer. man kan også bruge mading. Ja, frøer. Der var på et tidspunkt, hvor jeg sad i 3-4 timer med sådan en specialmading, jeg havde fået ud af Loot Crease, der dræbte en boss. Så sad jeg bare i fucking lang tid og brugte det der. Fordi jeg prøvede at spawne en boss. Magnus, prøv lige at se, om du kan fange mig. Jeg vil gerne have en fisk. Ikke dig. Må jeg bare lige, der kan godt komme, jeg mener faktisk, at de har sat sådan, har stillet plugins med, at der kan komme specielle ting op af vandet også. Som TNT eller sådan noget. Der er en fisk. Normalt. Ja. Den har fået en ny sound effect, nice. Jeg har fået sådan... Ja, nu har den fået sådan en lyd af hjulet. Når man kaster snart nu. Nej, omvendt. Når dem. Kom så, fisk. Kom så, fisk. Er det en skraldespand? Oh my god. TNT! Ah! I knew it. Det så jo ikke noget. Heldigvis blev den ikke sprunget i luften. Den sprang i luften. Stedet blev ikke sprunget i luften. Måske skulle du stille dig herned. Nej, det er fint. Der er en fisk. Yes, nej, du tog den! Kom med på fisken. Vi har ikke noget netherrack til at lave. Det behøver jeg ikke. Kom ind. Jeg har den ikke. Jeg tager lige. Hvad vil parre sig? Det vil jeg sammen. Er der andre, der gerne vil? Jeg er level 5. Bare jeg par andre.
Sådan et par dyr. Men Jesper var lige, i stedet for at bruge netherrack, så kan man, netherwall, så kan man også bruge glowstone, mener jeg. Så brug en glowstone. Jeg har masser af glowstone. Nå ja, det er det en, jeg har fået ud af krav. Kan du bruge den? Ja, no effect. Jeg skal bruge en gunpowder. Fisk! What? Nej, jeg kan ikke få fisk i den. Man kan også bruge blaze powder. Nej, men lige nu skal jeg faktisk op på normale vandflasker. Så jeg tager mig altså de flaskerne. Du kunne også tage den i den ting, jeg har sat herovre ved siden, lige foran. Ja. Med vand i stedet for at løbe så langt. Sådan der, så prøver vi lige med blaze powder i stedet for. Så er det sådan. What about it? Mondana potion. Sådan der. Fint. Sådan der. Så vil jeg lige til en splash vand. Det er irriterende, jeg kan godt huske, når man laver water breathing, det er bare så skal vi jo bare bruge netherwood. Det er bare lidt sådan, jeg mener, selvom skal finde det. Så vi har ressourcerne til at sætte sådan nether og sådan noget. Skål vand. Du er våd nu. Du har fået vand på dig, du er våd. Det får. Vi tænkte det samme. Yeah. Nogenlunde. Jeg tror mener nemlig ikke, at man kan købe netherwood overhovedet. Hvilket er lidt irriterende. Så jeg har tænkt sig til sådan nether. Så jeg siger bare til, hvis der er noget i shoppen, du gerne vil have. Nej, du har ret, Magnus, man kan ikke købe netherwood derinde, hvor det er. Jeg havde regnet med, at man skulle købe det. Det er sådan item, Hvad? ja, det er sådan item, det man selv skal finde. Nu skal vi fra sådan en portal, så. Det kunne være ting, vi bygger noget af i dag. Og så får vi også lavet en water breathing potion og sådan noget der. NicoGaming.dk. Magnus, jeg fik en idé af din YouTube-kanal. Nej. Hvad fanden? Det vil jeg gjorde. Nej! Kan du Skal jeg bare fortælle, hvad stige, når så begynder mit Minecraft ikke at svare? Sådan der. Men hvad er det, du vil? Og så spørger min Steam-kode, Nej, nu kan jeg ikke huske det. Hvad var det nu, jeg sagde til dig, Magnus? Du sagde, jeg har noget, som der vi godt kunne gøre med din kanal. Hvad er det? Nej, det var ikke noget med din kanal. Det var noget jeg blev inspireret fra din kanal af.
Mit navn. Hvis du har set, så hedder jeg Jesper Gaming og ikke Jesper HD Gaming. Fordi Har du HD... ændret dit navn? Ja. Fordi HD, det er ikke lige mig. Der var nogen, der hedder Jesper Gaming. Er det det? Ja. Tror jeg, det er jeg tjekker det. Det var også det, jeg var i gang med. Jesper Gaming, så sådan noget. Ja, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 5, 6. 7, 8, 9. Så hedder jeg Jesper HD Gaming. Ej. Det behøver du sgu da ikke. Ja, når man søger på Jesper Gaming, så kommer jeg en video op. Okay så. Det. Det er ikke noget, jeg skal gå i video. Nej. Så. Du smelter da godt nok. Du smelter da godt nok meget, meget sten. Ja. Jeg har lige omkring 4 stak. Skal jeg løbe om til stone bricks, ligesom? Hvad for nogle? Dem her normale sten. Skal jeg løbe om til stone bricks? Ja. Så hvis det er alt sammen. Nej, tæt på. Jeg tror ikke helt, vi skal bruge bricks. Nej, ikke stone. Altså normalt stone. Vi skal kun bruge cobblestone inden netter. Okay, nu har jeg alt på stakke af det her. Hvor skal jeg lige hurtigt gøre af dem? Eller... Ovenpå, der har vi et sted til dem. Til hvor? Herovre. I øverste kiste. Vi er nødt til at flytte obsidian nu. Sådan der. Kom. Jeg har taget en masse cobblestone med. Nå, jeg ændrede faktisk lige mit banner. Den er lige igen. Så nu ser det... det ser faktisk fint ud. Ja, vi kan jo... Prøv at se. Jeg satte lige sådan det der. Orange. Du har lavet sådan, så det er blevet et bælte. Nej! Jo, helt seriøst, det er blevet et bælte. Nej! Ikke et bælte! Jo, nej! Jo, det midterste er et bælte. Nej. Jo, det midterste, lige her hvor jeg står, det er et bælte. Jeg kan ikke have det. Så sætter jeg dem bare retard. Og inden du kan gøre ved det. Ja, det er den sidder rigtigt. Hvad vil du gøre? Nej. Hvad fanden laver du? Jeg stod foran dig. Nej, du stod der, og så gør sådan der, nej. Men må jeg egentlig lige sige noget med dit skjold? Bare lige lidt dit dumme der er være, okay? Hvad det?
Sæt døren. What the Super retfærdigt. Perfekt. Så er der en dør, der er den ene vej, en anden dør, den anden vej. Ja. Men prøv lige komme med, prøv lige blokke mod mig med dit skjold. Blok lige ved skjoldet. Lige lidt. Bare højklik. Ja, vores skjold minder faktisk lidt af min anden. Mit er bare sådan her. Men dit lavede sådan, hvor det er sådan spids ting og sådan noget inde i midten. Det ligner sådan, men sådan der, men Screenshot. Hvordan er det nu, man laver screenshot? Jeg kan ikke huske. Jeg kan ikke F2. Okay, hos mig er det F2A. F2A, what? Ja. Kom screenshot, Magnus. Jeg har allerede taget det. Nå, kom nu, Magnus. Jeg skal lige lade et screenshot. Jeg fik ikke lavet et før. Op på... Så kommer jeg ned til dig i stedet. Jeg hopper ned ad trappen. Magnus, jeg skulle lave et screenshot. Jeg skulle lave en undervandsbase. Nej, ikke nu. Vi skulle ind i netter først. Dammit. Nå, hvor skal vi så bygge den til portalen henne? Det ved jeg. Jo. Herovre. Det her. Så skal du lige grave nedad. Er det langt nok nede? Ja. Det vil jeg godt lade. Hvad er det? Har du flippet stil? Perfekt. Au. Jeg kan godt lide, at du bliver skadet, når vi kommer ind. Jeg clearer lige området. Hvad? Skullybogen har også claimet her. What the fuck? Okay, det er kun en lille claim. Jeg så kan jeg forstå, hvorfor de har claimet på portalen. Nej, det er ikke et lille claim. Jeg kan ikke engang se det. Men jeg vidste ikke, om man kunne claim i netter. Er hele netter hans eller sådan noget? Jeg kan ikke se hans claim. Jeg laver det overfra. Men det synes Oh, fuck, jeg røg op i en sten. Eller noget. Nå, han er fucking claimet det. Nå, He's foolish. Damn it. Everything is claimed. I need to mine. Herovre kan min. Okay, jeg er ude for Squid Bones. No one has claimed this area. Nice. Der er et dungeon det her, Jesper. Nå, er det her en dungeon? Altså, når det er de der mørke blokke der, så kommer over til mig. Hvis det så ikke allerede er. Der er soul sand, det skal vi bruge til at Hvor er du henne af? Jeg er lige herovre. Oh. Det er der, det kommer til det. Der er så meget soul sand i det. Jeg ved godt, jeg har hugget lidt glowstone. Det behøver vi overhovedet ikke. Nej, det
hører vi det alligevel. Men hvis du havde gældet med en skov, ville det have været dejligt. En åben skov. Det er den det. Men så er det adråd til, der har været en, der er eksportaler her. Er det en fucking zombie pigman? Der er zombie pigman. I gotta kill it. Hvor meget solcent har du? Gotta kill him all. Hvad? Hvor meget solcent har du? Lidt over 3 stykker. Okay. Der er de der lavesten der. Sådan kan vi også prøve. Dræb dem ordentligt. Dræb dem ordentligt. Bare lige hvis du brænder dig på dem, hvis du ikke har sko på, så... Nå, ja, du kan bare gå på dem. Jeg brænder mig på den, hvis det er, jeg ikke skifter. De er alle sammen claimet. Hvad så med herover? Også claimet. De er også claimet. Den der også claimet. Hvad så med dem her herover? Oh fuck. Shit. Jeg skal ikke slå nogen af dem. Der kommer en her. Jeg er meget glad for, at der ikke er nogen limiter på, hvor hurtigt man skal slå igen. Så hvis det her, de er også... Oh my god, hvor meget er de claimet? Jeg har fundet nogle quartz, som han ikke kunne claimet. Ja, jeg har også lidt over en stak quartz. Jeg skulle heller ikke have slået nogen af dem. Nu er de også sure. Jamen, det kan jo flyve, det kan jeg ikke. Nå ja. Seriøst, hvad fuck er det, han ikke har claimet? Quartz. Særlig meget. Nej, men det eneste sted for Netherworld, det er faktisk i et dungeon. Det tror jeg nok. Jeg kan træne min hånd. Hvis det er med... Ja, man kan begynde at slå hårdere og hårdere med hånden. Nej, jeg Magnus. fandt det ud af hans claim. Der er nogle af de der. Wee. Take them all. What, jeg bliver ikke skadet på dem. Fordi de flyver. Nej, jeg fløj ikke. Men tag dem alle sammen, tag alle sammen. Ved du hvad jeg kan være nice, som jeg kan bruge dem til? Så jeg kan bruge dem som en som en smelteressource. Så jeg kan smelte ting med dem. Gider du lade være med at begrave mig? Jo. Der er mere kort. Og det er lave. Det var lave. Okay, det er try killing me. Magnus, ved du hvad? Jeg giver dig dem her. Min inventory er fuld. jeg kan tage dem, jeg kan tage dem. Der kan jeg smide netterkortsene ned i. Nej, netterrækken ned i. Kan du? Ja.
Jamen, hvorfor vil du grave til et dybt hul? For at prøve at begrave dig. Vil du gerne have 13? Værsgo. Kom tilbage. Nej. Find en netherwortet. Det er for dig. Det er også for dig. Nej, Magnus, vil du gerne have de her magma blocks? altså lige nu der har jeg 4,5 stack af dem, så... Men hvor mange har du? 13. Okay, det kan jeg sagtens se. Hvor er du? Jesper, hvorfor slår du den? Prøv at træne min hånd. Nej, jeg... Slå den. Okay, jeg håber ikke, at de gør for mig. Nej, det er det ikke. Skal vi igennem lavaen i dummer? Hvad? Nu må jeg bare sige, au, for helvede, den dumme lava. Hvor er du henne af? Ja, et sted. Det er ikke bare godt at se et sted. What the Altså, jeg er bare lige oppe på toppen med bakken. Du var lige før, men du er flået væk, så... På toppen af hvad for en bakke? Nå, der. Du var lige dernede. Og nu er du flået væk igen. Hvad fanden laver en enderman i ender? Eller hvad fanden laver en enderman i netter? Giv mig til at sove over. Kill them all. Kill it. Kill them all. Jeg vil selv dræbe den her. Jeg vil selv dræbe den. Ja, den der har et liv tilbage. Den har 2 liv tilbage, den der. Den ene. Vinterfælden. Nej, jeg vil hellere gå videre. Kommer 2 mere. Hvor meget er det? Quartz. Ja. Jeg har 12 levels, fordi jeg har slået de her. Jeg er løbet for. Men netop quartz. Det er også noget. Nå ja. Jeg er level 14. Kan du egentlig tage nogle små ting? Hvad vil du betale? Goddag. Den der er svær i chancer. Den er fucking firespæk. Fucking dårligt. Fik du det? Nej. Jeg kan have en magma queen. Jeg kan have en magma queen. Eller jeg kan høre den i et splitsekund. Anden der fjerner den her. Nu er det efter dig, Magnus. Nå, jeg vil dræbe den. Der er et tower. Så hvor er der ud til, der har været en? Den droppede sit svær. Hvad? Så kan du dræbe den der. Så dræb den der.
too slow. Tag den der derovre. Min hånd er level 20. Hvor kommer man ind til dig? Den Blaze. Blaze. Du. Holy fuck, den røg langt tilbage. Dammit, den droppede ikke noget. Men jeg tror faktisk, jeg lige har fundet en Blaze spawn. Nej, hvor er det der? Jep, jeg har lige haft ned fra. Dammit, der er en, der har taget Netherworld-ressourcen. Der var herinde. For det er nemlig Måske steder. der mere. Nej. Ja, det kan måske Hvorfor være, tror at du det det? er flere. Den gør jeg på den ene side. Hvad har du fundet? Jeg fandt bare et Wither skeleton. Nej, kiste. Den er lootet. Den er ikke lootet. Jeg tager altså lige noget Iron Horse Armor med hjem. Har vi brug for en guld chestplate? Nej. Ja, ej, fisken er heller ikke brug for. Jo, tag den. Man kan sælge den. Jeg tror altså ikke, man kan sælge en guld chestplate. Nej, eller... Nå, ja, spændende. Og en kiste. Den er også sluttet. Men den ene, der var der en to Iron Horse Armor og en diamant og... Jeg fik ikke... Jeg fandt lidt en Wither skeleton. Jeg fik ikke noget fra det. Du fandt hvad? Jeg fandt en Wither skeleton. Nå, ja, jeg fandt også et. Det er sjovt, hvis vi kan spawn med Wither. Ja. Jeg fandt det hele vej. Okay, jeg... Eller jeg ikke. Nu prøver jeg bare at finde en vej videre herfra. Ja, jeg var nået til en blind vej. Jeg har en mini-build sådan her sted. Deroppe har jeg været. Der er sådan en mini-build i Lego af det her sted. Sådan her sted. Værsgo, Magnus. Jeg offrer lige noget. Dumpop. Hvad? Jeg vil gerne have haft den. Jeg tror ikke, hvor kontrollen til det shit. Jeg vil i hvert fald bare en ting. Hvis vi spiller solo PvP med det her armor, ikke også? Jeg tror ikke rigtig, vi kan sådan noget til at dø. Nix. Der var en gang. Det eneste jeg kan, det er at jeg kan få et kit, hvor jeg kan flyve en gang imellem.
sted, det er et sted, hvor jeg har sprunget. Jeg har fundet et sted med 2 glazes. Nej, 3. Er der sådan en spawn? Okay, blazes one-shotter vi. Nej. Det gør jeg i hvert fald. Eller anden årsag. Hvilket svær har du? Guardsvær. Ja, det har jeg så også. Se her, nu slår jeg den i gang. Jeg slår den også der, men det er på grund af at din hånd også er højdet. Nå ja. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg havde det dumme skjold. Den der vil jeg dræbe. Den er ved at dræbe. Var det dig? Jeg ser. Ja, okay. Wow, det her det er faktisk et meget fedt sted her med lava og sådan. Sometimes you just wanna dive right in. What the fuck? Det gik lige igennem noget, jeg sagde. Ja, en fucking heksereif. Jeg kan høre et nej, det er der. Der er 2. Den dropper sit sværd. Så det svært. Magnus, måske skulle du level din hånd op. Ikke for noget. Det var dumt. Brænder sammen med dig. Så vi fik med næste. Jeg kan høre efter dig eller mig. Fuck, de skjold nogle gange kan være irriterende. Også der er flag med dig. Det var stop. Jeg kan ikke lade være. Hvad fuck laver du? Jeg svømmer, hvad gør jeg ellers? Du ser det ud som At du ikke kan komme op. ja, allerede. Ja. Jeg tror faktisk du faldt ned ved et uheld. Nej. Jeg kunne faktisk godt have slået hele vejen. Hvorfor er den på taget? Der er ikke nogen på taget. Kom ud. Jeg har levet min hånd op i 24. Nej, jeg fjerner lige natten på taget. Der er ikke noget tegn af en netterportal her. Nej, ikke noget tegn. Magnus, kig det her. Ikke noget tegn.
Kun Magnus, der bliver gravet ned. Du er ikke hurtig nok. Hjælp mig! Der, hjælp mig. Nej, så fik jeg ikke XP og det hele. Ja. Nej, du skal prøve at finde mig. Jeg gør en Jeg gæst. fundet. Ja, det er helt mig. Nå, jeg fik ikke gastierne. Dropper det ned i lavaen? Ja. Så. Nej, Jesper. Ja. Jeg har fundet et nyt område. What the fuck? Jeg har gået og slået på en masse, og så er der bare nogen, der spawner. Imens jeg har gået og slået på dem. De gider mig ikke. Ja, goddag, Magnus. Tak. Du var der. Ej. Der er endnu en gas nu. Nå, det her område er mit. Det er et nyt område. Jeg kigger efter gassen. Den her vej. Hvordan ved du det? Jeg kan høre den. Den er et eller andet sted herovre. Det kan jeg godt høre. Hvad laver du nu? Der er en eller anden der. Ja, det var en jeg tæppede. Der kom ikke nogen gas i os. Ups! Fuck! Fuck! Den ene har jeg lidt andre svær. Det smed ikke sit svær. Hvad rang er hun i? Sådan en dreng, det der. Det ved jeg ikke, det var bare en, der tippede til mig. Hoodie Place, lad os se. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg kan ikke se hans navn på scoreboardet. Nå, vent, det er Hoodie. Han er Titan. Nå, han er en rang under mig. Han er Hoodie Boy Place. Jesper, det er en dreng, ikke en pige. Men jeg tror, der er ham, der hedder Hoodie. Og han tippede bare, han sendte en tippede til mig. Det er bare. Ups, jeg skal lige lede efter.
skrev lidt forkert der. Ja, man skal jo skrive til ham. Vi går i Magnus. Jeg tapede ham bare Ja. en Nintendo. Ja, det er Hudi. Det er Hudi. Hudi er ham. Ja, man kan jo ikke sit navn. Nej, jeg har fundet et fucking sejt sted. Hun ved det. Hvem ved det? Hun skrev ja i chatten. Og hvad skrev du? Jeg har ikke skrevet noget. Hvor er hun? Er det ikke? Undskyld. Jo, det er sådan. Nå, okay, jeg er der på. Nå så. Ups, ad for helvede. Jeg kom til at sige nå så. Hørte du mig, Magnus? Nå så. Nej. Hvorfor skrev du mig, Magnus? Fordi der var en, der skrev, hvem? Ah, okay. Men har Hudi også en kanal? Ja, det må hun da have. Ja. Ja. Hvorfor tilbyder du bare alt muligt hen til os? Det ved jeg ikke. Han tilbød til mig, fordi han ville sige hej til ham der. Nej, nu må du have mig undskyld. Jeg skal derover. Skal du ikke op ad vandfaldet? Ja, jeg svømmer bare i vejen. Det er den eneste, der ikke har ring. Og ved det kommer jeg til at kunne klare den. Hvad er det? Ja, det gør jeg. Ui, hvad er det? Jeg synes, det er et fucking lort. Du gør ikke det der mod mig. Jo, jeg gør. Jeg ved, hvad jeg så gør. Nej. Jeg skal lige tilbage til hjem. Åh, sejt, når man er under lavaen, så skinner mit sværd. Så skinner de ting, man har i hånden. Fuck, der er dybt. Magnus, har du meget crotch? Ja. Fuck, hvor er det dybt. Har du også meget af det der magma blocks? Ja. Der har jeg... Okay. Ja. Næsten 5 stakke. Okay, så. Jeg tror, jeg laver en kiste for sig selv til Netherrack.
vi lige igen. Hvor meget retrives der er? Okay, 3 minutter. Hvor fanden rammer jeg den dumme bund? Hvis jeg kan ikke se bunden. Jeg går lige ud og fælder et stykke træ. Okay, jeg er på bunden nu. Så går vi lige op igen. Jeg fældede bare alle træer på en gang, fordi de alle sammen var vokset sammen. Holy fuck. Jesper, der er så dybt lige nu, så jeg sidder lige over 15 sekunder, og jeg er stadigvæk ikke kommet op, så jeg tror, jeg kommer til at dø fra jer. Jeg er... Okay, jeg er oppe nu. Okay, Magnus. Nu har vi brug for den kiste, jeg lavede til et træ. Jeg har mega meget træ. Jeg skal lige... Der. Okay, det her det er til network. Jeg har kun 2 stykker. Den her ned. Hernede, der gør jeg sådan her. Jøpti. Duk. Sådan der. Okay, så. Jeg TP'er lige til dig. Hvorfor vil du det? Sådan der. Magnus, jeg har lige TP'et til dig. Det er godt. Yay! The party started. Kill them all. Ui. Er der flere? Der er en mere. Det er flot, at det ikke det. Jeg flyver direkte ind i en lavestråle. Jeg håber, hun prøver at vise os en vej. Det er en dreng. Han. Undskyld. Undskyld. Jeg kommer til at sige forkert. Så jeg skal quickly være. Wee! Au, hvor helvede, man så fall damage i det. Det er sgu da dumt. Wee! Au, det var tosset. Hvorfor tager hoodie sit rustning af? Det ved jeg ikke. Okay, han er en dreng.
I need to go fire. Hvor er det dejligt. Is you fucking just... Magnus, se lige her, han dræber sig selv. He's eating golden apples. I don't think so. Oh, babies. Dirty. Dig. 33. Min hånd. I want to kill. Oh, he's flying him too. Der var et hul. Magnus, hvis man står her på og har fire resistance, så dør man ikke. Eller bliver man ikke skadet. Jeg kan have en gæst. Hvor gæst? Gæst. Der. Med hvad? Ah, den er Hvor er den henne af, Karsten? Hvor er Karsten? Den er lige her. Kom her, lille gæst. Nå, han nakkede den. Dammit. Jeg one-shotter dem. Det er lidt underligt, at vi ikke har fundet noget dungeon nu. For vi er på ubemærket Victorian. Eller til Nej, det gør jeg ikke. Hvad var jeg lige sagde? Nej. Jo, det gjorde jeg. Selvfølgelig gjorde det, Magnus. Så for det er lidt underligt, at vi ikke har fundet noget dungeon. Det er det også. Magnus? Gas siger. Magnus? Hvis du har noget, jeg skal gå tilbage til hjemmet med. Hvor meget plads har du i inventoryen? 1, 2, 3... 1, Bare se, 8... det her. Masser af plads til det. Mere nu. Hvorfor går du rundt med diamanterne? Fordi jeg fik en diamant. Jeg fandt en diamant i en kiste. Okay. Har du mere, Magnus? Mere hvad? Har du mere? Jeg skal tage tilbage. Ja, det er. Andet? Det er fandme det af. Magnus, er der andet? Nej. Eller jo, jeg har mit kort. Men det laver jeg lige om til blokket, fordi så er jeg ikke på plads for det. Oh nice, det er sådan en dagkart. Nå, jeg glemte, du også havde soul sand. Yes, vi fandt det. Okay. Jeg kommer ud lige om lidt. Eller over til dig lige om lidt. Den skal op til Sveriges hus. Okay, så er jeg lige ved at være færdig med at sortere ting. Der. Jeg håber ikke, at den gas der er i nærheden. Den tog mig. TP mig.
Nej, den er efter ham, men så... Se om... Nej, den er der. Hvad fanden det her kæmpe dungeon her? Sandt nok. Skal du stadigvæk have crouchene tilbage til hjemmet? Altså, jeg har kun lidt over en stack på mig nu, fordi jeg har lavet dem til blocks. Jeg skal fandme noget. Jeg kan fucking ikke se en ting. Nej, hvad han blev dræbt? Nej. Jeg har fundet nether rod i en kiste. Var det ham, der blev dræbt? Hvorfor gør vi det? Jeg har ikke noget Titan armor, Magnus. Nej, men har du ikke guard? Det er ikke et rank over Titan. Jo. Det vil sige, at du også skal til Titan. Nej, det kan jeg nemlig ikke. Nå, men så bare til guard. Jeg har taget guard, og det er derhjemme. Og jeg har lovet Emil guard. Nå. Men så kan jeg give ham den alligevel. Guard. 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 Det gør så skrue back. Det er det godt i. Hvor er dig? Her. Men jeg har altså noget, der kan være en drage. Så igen. Ja, han er noget i en blod. Det er bare mig. Hvor er der en blaze? Ja. Ja. Hej. Ja. Så luk døren. Åbner vinduet. Det var ikke. Ups. Jesper. Vil du være så inde en blaze for mig? Holy shit, det er det største mansion, jeg nogensinde har set. Der er et højt... Magnus, skulle du høre sådan en højt bump eller sådan noget der? Ja. Det var mig, der hoppede. Jeg synes, det er et af de største mansions, jeg nogensinde har set. Jeg kan simpelthen ikke finde rundt, og det hele er simpelthen så mørkt. Jeg er nødt til at det kisten er blevet lootet. Men jeg har også sådan noget. jeg giver ham lige 11. 11? Ja. Hvor mange har du? Man kan give mig en lille smule tilbage i hvert fald. Og der er flere herovre.
var lige Emil, der gik ind. Nå, men nu har vi fået en populær ind på Sådan vores der. hold. Og Jesper. Jesper, jeg har egentlig et spørgsmål til dig. Hvad er det? Kan du gætte, hvad det her er? Når jeg gør sådan her. Eller når jeg gør sådan her. Ah, jeg gør sådan der. Fuck, jeg forstår mikrofonen. Det ved jeg. En fidget spinner. Ja! Fuck er min fidget spinner? Jeg har en sort en. Ja, jeg har en lyserød eller pinke. Jeg har bare en sort en. Med sådan special bearings. Hvor der mangler en kugle imellem, så når den kører langsomt, så ser den klik ud. Det kan jeg godt lide. Tak, Emil. Oh. Min garden pickaxe er ved at være død. Hvorfor bruger det ikke din vågen? Nå, nej, ikke pickaxe. Jeg mener økse. Hvad er din gardeøkse? Hvorfor bruger det en økse? Nej. Det var da det var, jeg huggede træ. Ah, Nu er det, jeg hugger træ. Den er næsten død. hvordan kan den Unbreaking X? En Unbreaking X. Men jeg fældede også sådan, så jeg fik over 5 stakke træer. Og nu kan jeg ikke finde dig igen. Ah, jeg røg ned. Ja, hvor er du henad? Bare det her. Tak. Spiller du? Mange dig? Ups. Hvad laver du nu? Jeg vil tage op ned. Så jeg er lige ved hoodie, så... Der. Jeg kan have en magma cube. Wait. Der er magma cubes! So cute! Jeg kan også have nogle blazes deroppe. Så er en blaze spawner, så... Fuck, ja, fuck det. Den er i hvert fald lige der. Men jeg tror, jeg kommer til at sætte knockback på mit ja, jeg er knockback 3. Ups. Nej, vidste du, at man faktisk kan komme igennem bedrock? Nej, det vidste jeg ikke. Det kan du med et normalt træ. Og der er et normalt skelet. Wither skeleton! Hvad? Eller det kan du med et normalt træ. Vælg lidt. Jeg bliver lige nødt til det. I bliver nødt til at gøre det. Nej.
Mm. Så ja, jeg bliver altså nødt til at lige om ikke så lang tid siger jeg. Magnus. Ja. Vi skal også snart op stoppe videoen. Nej, ikke nu. Vi skal lige sige farvel. Ja. Lad os det med stoppe. Vi kan have en ny gæst. Og det er en perfekt ting, hvis der vi får en gast til mere. Hvorfor det? Man kan bruge en til at lave 3 på. Ja. Hvor er du henne af? Jeg kommer til at flyve lidt væk. Derovre af. Nej, okay, du skal også gå om 10 minutter. Lige bagved dig. Det ved jeg godt, jeg leder bare efter Karsten. Jeg leder efter Karsten. Magnus. Jeg leder efter Karsten. Har du kaldt gæsten Karsten? Ja, hvorfor kalder man ikke en gæst Karsten? han kom med på den. Så bruger du ned. Du prøver ned. What the? Stop quitting this, I'm the one who's gonna die. Oh wait, he's gotta be smart. Whee! Ow! Jeg er bunden. Whee! Men hvis man kommer helt vejen op i toppen, så er der også bedrock, ikke også, Jesper? Hvis man sætter noget jord, så sætter et træ der, og så gror det, så vokser det op igennem bedrocken. Så kan man bygge om bag, oppe ved det. Jamen, oppe ved det, hvordan ved det? Så man kan bygge oven på det. Hvordan mener du bygge oven på det? Det jeg mener, bygge oven på bedrocken. Nå, på den vis? Ja, den går igennem bedrocken. Så den vil sige, den destruerer det. Og så kan man gå op. Okay, den destruerer lige frem bedrock. Ja, det gør træet. Det gør træer. Med mindre de har fjernet det i den nye version. Ja. Magnus, skal vi prøve det? Har du noget træ? Nej, jeg tænkte at gå tilbage til hjemmet. Begynder du så at grave op af? Ja, okay. Hvad fanden er det hul? Nå, fuck hullet. Fuck hvad? Fuck hullet. Hvad? Der er lava. Jeg kan se dungeon væk. Hvor fanden er jeg lige henne? Au. Nej, jeg kan ikke se dig. Ham. Hvem? Hende? Nej, ham.
Godt så. Magnus, jeg TP'er til dig. Jeg graver, du bygger. Det tager mega kort tid for os to. Okay, vi er oppe i bedrock. Okay, deroppe. Skal jeg så sætte et stykke jord? Ja. Sætter et stykke jord der. Der. Men jeg har ikke noget bone med. Jeg går til shoppen. Nej, det gør jeg. Okay, jeg er klar til at acceptere, når det er, du kommer. Og nej, du kan jo bare skrive bake. Exactly. Så jeg kom til... Sådan andre ting. Det kan det her. Væk. Det her. Nå, hvor er det henne? Det er her. Jeg skal bare lige flytte det en tak længere op. Skal jeg ikke se det? Okay, man kan ikke sætte saplings der. Nej. Det der vil bare sætte noget helt. Nej, det var to fra. Snakker du om det der det samme som før? Bare placerer det. Der. Og sæt træet. Kan du ikke sætte det? Kan du ikke sætte det træ? Kan du den der? Kan du så just ikke sætte træet? Jesper. Nå, okay. Det virker ikke. Jeg tror det skal være et jungletræ. Er det lidt? Hvor meget jord har du? Hvad? Hvor mange jord har du? 2. Jeg kan hente et til. Jeg skal bruge 4. Nej, 2 til. Ja. Jungle. Gå ikke til shoppen igen. Jeg glemte nemlig noget bogmad. Gang. Køb skal bare lige over en stak. Jeg går nok gennem fra hende. Er I klar? Er du klar, Jesper? Ja. Det er fordi jeg optager, Magnus. Nej, far. Det er fordi jeg optager en video. Kom nu. Okay, det virker ikke mere. Minecraft eller? Det er kun Minecraft, du optager, ikke? Jo. Hvad mener du med det?
du klarer hesten. Det var fordi vi også en gang, der var det kun med en enkelt blok. Det er det jo så ikke mere. What? Ja, så sådan, der var lov til at komme med en enkelt bedrock. Nu er det jo med flere forskellige. Jamen, så kan man gøre det med en minecart. Kan du med Minecraft for sniper? Kan du huske? Nej. Hvis så man kommer op til den øverste cirkel, så kan man sætte en ting med sådan en minecart, og så kan man hoppe op igennem. Ja. Nej. Jeg slutter også lige lidt. Det ved jeg godt. Magnus? Kom. Ja. Back to home. Det. Magnus, jeg skal afslutte nu. Ja. Hvor er du henne? Du er ikke engang hjemme. Nå, det er der. Ja, vi har ikke fået lavet så meget ud over at komme i netter. Yep. Jeg vil sige hej hej. Gør du ikke det, Magnus? Også? Ja. Hej hej. Tre. Hej hej. Ja. Jeg tager til lige med, hvor jeg viser om vores hus. Ja, det gør det bare. Jeg lukker det her ned. Ja. Vi ses. Vi ses. For filen der. Jeg ved ikke hvorfor, men det gør ondt at få mig at nys. Nå. Ja. Det er også det omkring det. Det var det for den her video. Så ses i den næste.